Velkommen til en særudgave af Brøndbylyd. Hvad enten du hører det her som podcast eller ser det som video, så håber jeg, at du forstår norsk, eller så skal vi nok få tekstet det på YouTube i hvert fald, fordi jeg har her i Brøndbylyd-studiet fået virtuelt besøg af dig, Henrik Hækheim. Velkommen til. Tak for det. Tak for det. Hvordan går det? Det går godt. Det har været en fin opstart nu med Vålerenga, så har faldet godt til, synes jeg selv, så det har været okay. Dejligt. Vi skal jo høre mere om dit lejeophold og sådan fremtidsudsigterne i Brøndby. Først skal jeg lige have præsenteret vores partner på programmet. Det er Arbejdernes Landsbank, der er hovedpartner her i Brøndbylyd, og så er det jer, der støtter os faktisk. Jer, der lytter med her, eller ser med her, som er medlem af 3 Points Venner, som også bidrager til, at vi kan lave så meget indhold om Brøndby. Så tak til jer, hvis du også vil være med. Hvis du sidder og lytter derude og tænker, det vil jeg også, så ind på 3point.dk, så ligger der sådan en lille gul bjælke nede i bunden, hvor man kan melde sig ind. Men Henrik, ja, du er jo blevet lejet ud til Vålerenga i den her halv sæson. Kan du ikke starte med at forklare lidt om den opstart, du var igennem i Brøndby? Fordi der så du jo en god periode ud til at være ret tæt på startelveren, og så får du den her skade. Så sådan, bare lige tage os igennem, hvad der skete for dig der i preseason. Ja, det følte også, at det startede fint med ny træner, og jeg kan veldig godt lide måden Jesper spiller på, og de ideer han har om hans spillemåte, og så følte jeg selv også, at det gik ganske okay, og så fik jeg jo problemer med ankelen min der mod Halmstad, og så var jeg vel ude i en måneds tid næsten tæt på, og så når jeg da kom tilbage, så havde sæsonen startet med 3 kamper, hvor de, som har spilt midterforsvar, Kjembe og Winter, havde gjort det rigtig godt, synes jeg selv. Og ja, jeg havde ikke spilt kamp på et stykke tid, og så føler jeg også, at det skal jo lidt til for at skifte midterforsvar. Altså, det må gerne være en skade, eller et rødt kort, eller eller hvad som helst, og så kom Vålerenga på banen. Så tænkte jeg egentlig, at det var en fin mulighed, med tanke på med EM, som kommer nu om 3 måneder, og alt det, så følte jeg, at det var min bedste mulighed på at få spilletid frem til det. Da. Hvordan var dialogen for dig med Brøndby sådan gennem det her, i forhold til også deres ønsker og sådan? Ja, hvad skal jeg sige, de havde vel lidt de samme tankene. De også, som jeg sagde, følte det jo vanskeligt, og vi er jo 5 føler gode midterforsvar i klubben, og det skal som sagt lidt til at bytte en midterforsvar som generelt, så da følte jeg, og de også følte, at det var en fin mulighed for at få spilletid, altså lige nu i hvert fald. Ja, men det er jo ikke en ret lang lejeaftale. Nej, vent, det er jo næsten bare 2 måneder tilbage, faktisk. Sådan, ja, fordi jeres sæson er jo ikke startet nu. Den starter nej. Først på mandag. Og så sidste kampen bliver 12. juni, så det er ikke så lang tid, faktisk. Nej. Men hvad har motivationerne for dig været? Du har allerede nævnt det her U21 EM, som du skal spille til sommer med Norge. Kan du fortælle lidt om dine motivationer for altså, at komme ud og få de her kampe? Ja, som jeg sagde, føler jeg, at det er vigtigt for mig at være i bedst mulig form til det, og så, hvad skal jeg sige, bygge lidt selv lidt ind mod det, og så har jeg også lyst til at begynde at spille for Brøndby igen, efter jeg er færdig her, så det var egentlig motivationen, og så skader det jo aldrig at få komme sig lidt væk, for så at komme tilbage igen da. Nej, altså jeg tror, at der er mange Brøndby-fans, som håber på at se dig tilbage i klubben i den form, som du i hvert fald tidligere har vist for Brøndby. Sådan, hvor, altså, er det der planen for dig, at du skal tilbage til sommer, og så skal du ind og spille for Brøndby? Det går jeg selv, i hvert fald. Så får vi sikkert en god prat på den år, når jeg kommer tilbage. Men det er det, jeg ønsker selv. Er det også dit indtryk, at klubben tror på dig stadigvæk på den lange bane? Ja, det føler jeg. Det føler jeg virkelig. Så jeg håber det bliver bra. Kan du sige lidt mere om det her med, at du godt kan lide Jesper Sørensen og den måde, han gerne vil spille på? Altså, hvordan passer det sådan lidt nye Brøndby-hold til dine kompetencer? Og måske, du havde jo en svær periode efter systemskiftet under Niels i hvert fald, så måske sådan sammenligne lidt med det.
Ja, jeg føler i hvert fall at han har mange gode ideer om hvordan vi skal spille fotball, og en måte som jeg også føler passer meg godt med mange pasninger, mange korte pasninger. Så den måten bare føler jeg passer meg godt, og så har jeg alltid likt den måten å spille på, egentlig. Så jeg føler at i hvert fall i noen kamper nå har jeg gjort det riktig, riktig godt, og så er det jo andre kamper som er litt mer svære, men sånn er det alltid. Men kan du bruge det til noget, det der med, at du tidligere har præsteret i Brøndby, at du ved, at du kan og er Ja, god altså nok? det føler jeg jo selv at jeg har på en måte vist det tidligere, og jeg føler på en måte at jeg fortsatt har, eller stadig har nivået inne. Så få litt selvtillit nå, og så et godt EM, så håper jeg det blir bra. Den her periode, du har haft i Brøndby, hvor det ikke var særlig sjovt. Ja. Har du kunne bruge den til noget? Har du kunne lære noget af den? En ting er det fodboldmæssige, men også sådan måske som menneske eller sådan i forhold til robusthed og sådan noget. Ja, jeg føler jo at, hva skal jeg si, sånn, i tidligere i karrieren så har det gått, har jeg hatt veldig mye, på norsk sier du medgang da, men at ting går veldig mye opp, og det å få noen tilbakeslag tror jeg du bare kommer, altså det skjer uansett i fotball, og det tror jeg du lærer mye av, på liksom at ting ikke alltid går like så bra, og det er egentlig bare hardt arbeid som gjelder, og så kommer nok mulighetene etter hvert. Kan du sætte lidt ord på, hvordan det var for dig at gå fra altså the highest of highs, som du jo var i en periode, der er jo en grund til, at vi kalder dig Heckenbauer stadigvæk, til at sidde helt ude i nærmest hele efteråret i den her sæson? Ja, det er selvfølgelig, det var jo en svær periode. Det legger jeg ingen skjul på, men ja, det hjelper på å ha fine mennesker i klubben og på holdet, altså folk som støtter meg. Så det, men ja, det var en svær periode, uten tvil. Men jeg tror og håper jeg kommer sterkere ut av den. Så det har ikke sådan givet dig mindre lyst til at slå endegyldigt igennem i Brøndby? Det har vel egentlig gjort det motsatte, da, at jeg har lyst til å vise at jeg er god nok, da. Det må jeg si. Hvad har dit indtryk været af Jesper Sørensen også på den måde, om han ser dig på i forhold til den type fodbold, han gerne vil spille? Nei, jeg hadde et par fine prater med ham. Og ja, altså jeg hadde han også første halvår jeg var der. Så jeg fikk et inntrykk av at han ja, syns jeg har gode ferdigheter og alt det der. Men ja, så kom jo den skaden som ødela litt. Hvad har du udviklet, Henrik, her i det løbet seneste 8 måneders tid? Fordi jeg kan huske, vi havde en snak inden den her sæson, hvor vi talte om det der med, at du også lige havde skulle omstille dig fra at spille med altså i tremandsforsvar til at spille i et tomandsforsvar. Der var nogle ting der, altså sådan, så hvordan har du udviklet dig rent fodboldmæssigt? Nei, hva skal jeg si? Det, jeg føler jeg har blitt sterkere, altså fysisk. Sånn, jeg har arbeidet litt på det i gymmet med Anders. Og så, ja, så hjelper det også å få spilt litt kamper nå. Jeg fikk jo spilt en del kamper med landsholdet mot god motstand, så det lærer jeg også mye av. Så jeg håper i hvert fall å komme tilbake til Brøndby som en bedre spiller. Og nu det kan jo være svært for dig at sige, fordi du vil nok sige, at jeg skal spørge jeres træner, men hvordan ser du udsigterne til spilletid i Vålerenga? Nej, altså planen er jo at jeg skal spille fast nå med Strandberg, han spiller på A-landsholdet til Norge, faktisk. Så planen er i hvert fall at det er meg og han som skal spille, men så får vi vel se da. Men Men ja, det det er er planen i hvert fodbold. fall. Ja, det er fodbold, Ja, ja. så der ligger et par måneders kampe forhåbentlig til dig. Ja. Det er det, jeg satser på selv. Det her U21 EM, der kommer nu, altså hvor vigtigt er det for dig personligt? Du har været en del af det her U21 hold hele vejen igennem. Så hvor vigtigt er det for dig at kunne præstere godt her som sådan en kulmination på det her gode hold, jeg har haft?
Ja, det ville jo vært fantastisk hvis vi hadde gjort det godt, men vi er en svær gruppe, det vet vi jo. Men vi er bare nødt til å gjøre så godt vi kan, og hvis vi klarer å gå videre fra gruppespillet, så ville det vært amazing. Så det er det vi satser på. Men jeg tror, der er mange danske Brøndby-fans, der kommer og sidder og holder med Norge i hvert fald, fordi Danmark Ja, det kom jo ikke håber med. jeg. Nej, jeg ved, det håber jeg. Men vi har jo en del med hos jer. Tre styk formentlig. Ja. Hvordan, Så det. nu ligner det jo, at din gode ven Sebastian har lavet et comeback i Brøndby. Hvad tænker du om det, og at han begynder at vise sine kvaliteter nu på holdet? Nej, jeg synes han gjorde en rigtig god kamp nu på i søndags, så jeg synes det var sjovt for han at få spilt en god kamp, så satser jeg på at han får fortsætte at spille, for det har han virkelig fortjent. Så hvem ved, næste sæson, så bliver det måske jer to i den der højre side. Det håber jeg. Det håber jeg. Fedt, Henrik, jeg har ikke mere, så jeg vil bare ønske jer held og lykke med sæsonen i Vålerenga. Tak for det. Tak for det. Har du noget, som du sidder og brænder ind med, som vi har glemt at snakke om, eller noget? Nej, jeg har ingenting mere. Du har ingenting at sige mere. Nå, men Nej. det er fint. Så er det bare ud på banen og præstere der, så ses vi i Det gør Brøndby vi. til sommer igen. Tak for det, Det gør Henrik. vi. Tak.